Armstrong og Barney Bigard og Jack Teagarden og Earl Hines på klaver og Gussie Cole på trommer og Harvey Shaw på bas. Fuldstændig fantastisk. Og dem stod jeg 15-20 meter fra. Og mit liv blev forandret sådan. Bum. Altså det musik, der havde ligget sådan ind og ikke rigtig vidste, hvad det ville, det var fuldstændig klar over, hvad det ville nu. Trompet. Den moderne underholdningsbranche blev skabt i det 20. århundrede. Teknologiske landvindinger som radio, grammofon, film, tv og båndoptager gik hånd i hånd med musikalsk inspiration fra især USA. Danske kunstnere var hurtige til at opsnappe udenlandske tendenser. Lyd og tekst fik en international drejning med et lokalt twist. Fra jazzens sejrsgang i 1930'erne frem til rockmusikens gennembrud i 60'erne antog dansk showbusiness sin identitet. Dette er historien om en række af periodens pionerer. Ib Glindemanns store jazzorkester havde sit første professionelle engagement i 1956, hvor kapelmesteren var 22 år gammel. Samme efterår blev han landskendt, da hans band leverede musikken til Danmarks første rockshow i KB-hallen. De næste par år turnerede Skandinavien tyndt, men i 1959 opløste en nedkørt Glindemann orkestret, og de følgende 35 år ernærede han sig som komponist samt lejlighedsvis kapelmester. I 1960'erne etablerede han radioens big band. I 1994 gendannede Glindemann sit store swingorkester, der de næste 18 år fik folk i alle aldre ud på dansegulvet. Jeg kom jo til verden i 1934 på Frederiksberg. Min far var kontorchef nede på noget, der hed Slagelse Dampmølle. Og min mor var datter af en materialist, eller han var egentlig apoteker, men havde sin egen forretning. Men så blev jeg ført tilbage til Slagelse og boede der nogle få dage med mine forældre, hvorefter jeg blev flyttet til en lille by, der hedder Sondrup, over ved Horsens Fjord. Fordi min far, han var sådan en romantisk mand. Men så han drømte om det der med at bo på landet, og dengang, der var det virkelig ude på landet. Aarhus lå 40 km derfra, det regnede man jo ikke. Nu, da jeg boede derovre senere, der smuttede jeg bare til Aarhus, ikke? Dengang var det jo en rejse med jordveje og hestevogne og alt det der. Så der flyttede vi over til, og jeg tror ikke, at min mor kunne, hun var ganske ung, 19 år eller sådan. Jeg tror, hun kunne ikke rigtig acceptere det liv, der hed skovkone-dame over ved Sondrup. Så efter et stykke tid, efter nogle få år, så blev de skilt. Og jeg flyttede så tilbage til Slagelse og voksede op der i de næste 12 år hos mine bedsteforældre. Med min mor naturligvis. Men det var det, som med det banalt udtryk kaldes for en lykkelig skilsmisse. Der var ikke nogen bad feelings, eller noget af din mor er en dum kælling, eller din far er en idiot. Der var intet af det der. Så jeg voksede op i en meget harmonisk hjem i Slagelse. Og min bedstefar og min mormor blev jo på en måde en slags forældre for mig. Ikke? Så var der jo det obligatoriske provinsliv med, du gik til dans og afdansningsballer og til de der afdansningsballer, der var jo levende musik. Der var et orkester på en 7-8 mand. Og det synes jeg var vanvittigt spændende at sidde op. Jeg gad ikke at danse med alle de der, men jeg sad op og kiggede ned og sugede det der orkester til mig. Og var klar over, at der var en meget spændende verden der. Men dybere gik jeg som ikke ind i det. Og så var der noget dengang, der hed skolekoncerter. Det vil sige, der kom jo, det var Emil Resen, der var, for eksempel kunne være dirigent. De kom ned i Casino i Slagelse med et stort symfoniorkester og spillede overturen til Wilhelm Tell og alt det der. Og det var sådan noget, det går jo lige ind i en ung sjæl, ikke, der har musik i kroppen. Så det var også meget interessant. Og så havde vi jo biograferne. Og der umiddelbart efter krigen, der kom jo mange amerikanske musikfilm med Tommy Dorsey og Harry James og Xavier Cugar, hvad det hedder alle sammen.
Og der var to biografer, der var kino og bio, og den var to forestillinger og fire forestillinger. Så kunne man nå to forestillinger, og så plankede vi et plankeværk ned ved Kontantens Gård, så kunne vi lige nå ned til fire forestillinger. Og det var mange gange musikfilm, som sagt. Og det betog mig, for eksempel var der en film, der hed Svømmepigen med Esther Williams, og hun svømmede, men det var jeg sgu ligeglad med. Men derimod sad Tommy Dorsey og gæster og spillede op på swimmingpool på kanten med alle de der fantastiske musikere. Sen fandt jeg ud af senere Buddy Rich på trommer og så videre. Så og det røg lige ind. Bang, den lyd og det den atmosfære der var omkring det der, det bjergtog mig lige med det samme. Da min bedstefar var død, så flyttede vi til København og kom ind på Nørrebrogade. Min mor havde købt en frisørsalon på Nørrebrogade, og det var lidt af et kulturschok, fordi jeg kom ned fra Slagelse og med plus forbukser og kasketter og tager sjællandsk og kom ind i Stævnsgade skole. Du er kraftedeme, du er jeg også. Du, jeg hedder også Ib, du er din navnebror. Men og de kunne jo have mobbet mig helt forfærdeligt meget, men tværtimod, de var fantastisk søde. Så jeg blev accepteret med det samme, og det varede jo ikke ret mange måneder, så var det mig, der bestemte, hvad der skulle foregå i klassen. Det ligger åbenbart i generne. Men min sløjtlærer, han havde fundet ud af, at jeg var interesseret i musik, så han havde skaffet mig en trompetmulighed hos en brandmand ude på Amager. Så jeg kørte ud, det var en sidegade til Holmbladsgade, kan jeg huske. Og jeg kom op til den der brandmand, og han kiggede på mig og tænkte, det er sgu da en løjelig figur, ham der. Skal du ikke prøve den, sagde han så. Og du ved det, jo. Og jeg, du ved jo, den er mægtig, det er lige præcis, sådan skal det være. Det er den går jeg ind for. Og han skyndte sig at få sine penge nu. Og så kørte jeg over Langebro og tabte den derop. Og så, Dizzy G. Gillespie. Det blev senere han repareret nede i Godtfreds musikforretning, som i øvrigt eksisterer endnu. Og så kørte jeg hjem, og så var der kun én ting. Arbejde, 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 øve, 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 øve. Og mit foretrukne lokale, det er åbenbart min skæbne, det var vores toilet. Der var min mor, der havde to lejligheder med en frisørsalon. Det var to lejligheder, der var slået sammen. Derfor var der to køkkener og to toiletter. Og det ene toilet, det fik jeg lov til at have som øvelokale. Det vil sige, der var meget med kropdæmper på, ikke? Så kom jeg på Stevnsgade skole, og der var et skoleorkester. Og i det skoleorkester, der sad Otto Brandenborg og spillede violin. Og så kom I Blindemand og sagde til mig, du, vi skal spille til skolebal på lørdag. Nå? Ja, og jeg har en guitar til dig. Ja? Jamen, jeg spiller jo ikke guitar. Nej, det må du sgu til at få lært på lørdag. Så. Det har du aldrig prøvet før? Nej. Så jeg lærte tre numre, vi spillede tre numre, og så kaldte vi noget forskelligt hele aftenen. Ja. Da vi begyndte på den der trompet, så blev jeg jo kaldt ned til onkel Karl, damprofessoren, stor lejlighed, luksuslejlighed på Strandboulevarden. Og så efter en bedre middag, så kom jeg ind i hans studerekammer, og så blev der jo klippet af cigaren. Så sagde han, jeg vil bare gøre dig opmærksom på, at i vores familie tolererer vi ikke slaphed. Og det var jo slaphed, ikke? Det var det jo også, husk på. Dengang, musikere, det var noget forfærdeligt noget. Det var næsten, altså hvis du kom i det kongelige kapel, eller radiosymfoniorkestret, eller sådan noget, så kunne det. Men resten, det var jo ikke andet druk og hår og damer og røg og tobak og øl og sprit og nederen, som det hedder i dag, ikke? Det var altså, og det var katastrofe for en pænere borgerlig familie, at det eneste mandlige, der var tilbage i den familie, han skulle havne på et eller andet værtshus med trompet. For at tilfredsstille sin familie, der ikke forstod Glindemanns fascination af jazzen, lod han sig i 1952 optage på Musikkonservatoriet, hvorfra han tog afgangseksamen i 1956. Jeg havde hørt de der store orkestre, og jeg synes, at det var fantastisk spændende, hvis man kunne samle nogen og lave sådan noget. Og der var jo nogle konservatorieelever. Der var en meget begavet tromslærer, der hed Jørgen Elnif. Der var Fensiler, som dengang hed Fensile Holm. Han spillede bas, og der var Ole Schmidt på klaver. Og så fik jeg skrevet også nogen ud fra byen, og nogen fra konservatoriet fik vi efterhånden. Og det, i begyndelsen lød det jo som De Blinde Slås. Men efterhånden så kom det sgu til at lyde helt godt, og det resulterede i, at vi holdt den første jazzkoncert i konservatoriets historie. Den holdt vi der, og der var det Finn Høfting, der var rektor, og det var han accepteret, osv. Og det blev en succes.
I oktober 1955 arrangerede Glindemann under overskriften Jazz for enhver smag en storstilet koncert i Otfellopalæet. Jeg har fået den idé, at jeg synes, det var forkert, at de forskellige retninger inden for jazzen, det der hed New Orleans jazz, det der hed Dixieland, det der hed bebop, det der hed swing, jeg synes, det var forkert, at de ikke kunne arbejde sammen eller acceptere hinanden. Det lyder komisk i dag, men dengang var der virkelig altså traditionel jazz og bebop, og det var to verdener altså. Det kunne slet ikke. Og det synes jeg var forkert. Og derfor fik jeg den idé at lave en koncert i Otfellopalæet, som hed Jazz for enhver smag. Og der var blandt andet mit eget store orkester selvfølgelig, og så var der en hel Jørgen Ry og Brax Bryl og Theis og alle de der, var Adrian Benson og så videre. Alle var med, ikke? Og det var en kæmpe succes, og overskuddet gik til Leo Mathisen, som på derværende tidspunkt var ret alvorligt syg. Og det førte til, at vi fik et tilbud om at komme op og spille en eftermiddagsdansang op i en restaurant, der hed Nationalskala i Skalasalen. Det var, at Nationalskala var et kæmpe etablissement, flot. Det skulle aldrig have været revet ned, og i dag er det bare en byggetom, tror jeg. Jeg kan huske, det var Anvas købte fra dem, og så der, hvor jeg havde stået og dirigeret, der solgte de damerne tøj. Det var meget pudsigt. Men i hvert tilfælde, så kom jeg derind og spille, og der var smækfyldt, ikke? Så det blev en kæmpe succes, og vi fik tilbud om et engagement deroppe, altså hvor virkelig kunne blive professionelle. Jeg kan ikke huske, om det var en måned eller sådan noget, men det blev temmelig lang tid. Og det var jo en hård omgang for mig i en alder af 20 år, som pludselig at være kapelmester for sådan en flok varyler deroppe i Skalte. Der var jo sceneoptræden og kl. 12, og det var sådan nogle rulleskøjtepar. Og jeg stod og dirigerede, og så hver gang han så vendte ud til publikum, så smilede han. Og så snart han vendte over med mig. Fordi han ville have et andet tempo, ikke? Men altså, vi fandt hinanden senere hen, men det var jo en oplevelse, og det var mærkeligt at pludselig stå der og være kapelmester i Nationalskala. Og det førte jo så til, at jeg blev kaldt ned til Knud Aage Riisager på konservatoriet, og så sagde han, ja, sæt dem ned. Der var han rektor. Og så bankede han jo piven ud. Så ja, dagspressen meddeler jo, at de er blevet kapelmester op i Nationalskala. Jo, det var jeg selvfølgelig. Jamen, er de ikke klar over, at de er elev herinde? Jo, det er jeg godt klar over. Jamen, hvis ikke de går op til den stipulerede tid, det var det udtryk, jeg brugte, så bliver de suspenderet. Så, og jeg manglede kun et halvt år i at være færdig, og alle mine gode venner, de sagde, blæs på det konservatorium, mand. Du, det kører jo bare i olie, nu skal du bare tage fat, ikke? Men min stakkels mor, hun var dybt ulykkelig, hun havde jo støttet mig hele vejen igennem. Og min familie, onkel Karl, som ikke tålte slaphed, han havde sørget for, at jeg hver den sidste måned kunne gå op og hente 30 kroner på et sagførerkontor ved Vester Voldgade. Og jeg ved ikke, hvad det svarer. Det svarer mig til en tusse i dag, vil jeg tro. Og det kunne jeg gå op og hente, for så nu var det ikke slaphed mere, fordi nu var jeg kommet på konservatoriet. Nu var det akademisk musiker, ikke? Det var jo lige noget for sådan en pæn borgerlig familie. Så tænkte jeg, at det er også lige meget, jeg prøver at gennemføre det. Og så kiggede jeg op til eksamen til den stipulerede tid, og det var samme dag, som vi havde premiere på ABC-revyen med Kjeld og Dirk og Sidder Hort og Rasmussen og alle de der gale mennesker. Det var pragtfuldt. Og nu må jeg tillade mig at sige det, men jeg fik altså første karakter, og det er jo pænt. Blandt Glindemanns forbilleder vejede orkesterlederen Stan Kenton tungest i starten af karrieren, og de to mødtes ved flere lejligheder. Jeg er jo selv messingblæser. Og Kenton havde på det tidspunkt 5 trompeter og 5 tromboner og 5 sakser. Og det vil sige, at han havde udvidet brassgruppen. Men det var jo de mennesker, der sad i det orkester. Jeg mener, når du selv fusker lidt i faget, så kan du sgu godt høre, når folk kan deres ting, ikke? Og jeg glemmer aldrig, da han kom ind der, og så bang, du der, Martin.
jeg tænkte, det er løgn. Sådan kan et orkester ikke lyde, vel? Det var fantastisk sound i det der messing. Og det var, jeg tror nok, det var det, der tiltalte mig ved Kenton. Men der var også Woody Herman, der var Duke Ellington, the best of them all, ikke? Der var Count Basie, der var Benny Goodman, der var Lionel Hampton. De var jo alle sammen ude i KB-hallen og spille. Og det gav os jo nogle mægtige spark bag i, fordi vi gik jo selv, og vi havde også de danske jazzmusikere, danske og så videre, Leo Mathisen og alt det der. Men at få de der pus fra, derovre fra, det var altså, det gjorde jo, at man satte sin mål højere. Da vi spillede op i Skalasalen, kom der en lille herre, han var græker, og han engagerede os til en rejse med et cirkus. Vi skulle ganske vist ikke være cirkusorkester, men vi skulle være orkester, og vi skulle rejse med igennem Italien. Og i mellemtiden kom vi så ud hos Stig Lommer, og så efter Stig Lommer, så tog vi afskedskoncert i Åbenrå i Sønderjyllandshallen, og vi havde været til familie og lys i kagerne og god rejse og held og lykke og alt muligt og sagt farvel. Og jeg havde fået nogle svenske musikere ned, Lasse Bakke på klaver, fantastisk pianist, Rolf Bilberg, Kurt Jernberg. Og vi skulle alle sammen ned og være jazzmusikere i Italien, ikke? Så jeg havde kontrakten. Så vi havde afskedskoncert i Sønderjyllandshallen i Åbenrå og boede på det dejlige hotel overfor. Og næste dag skulle der komme bus og hente os. Behøver jeg at sige mere? Der kommer aldrig nogen bus og hentede os tilbage til København. Det var pinligt. Det var meget pinligt. Så det var en ren og skær katastrofe. Og jeg havde engageret de der svenske musikere. Og så var der noget, der hed Det Røde Aftenblad dengang. Det var sådan noget eller Ekstrabladet. Det var sådan en eftermiddagsavis. Og så skrev de Glindemandens orkester i katastrofesituationer. Det var jo rigtigt nok, men det var alligevel lidt teatralsk, ikke? Så ringer telefonen ude hos min mors i frors frisørsalon. Så er det en mand, der hedder Børge Kisby. Og jeg kan godt huske Kisby, for vi havde fået lov at holde nogle prøver ude i hans dansehal i KB i Kødbyen. Og så siger han, ja, der er kommet noget, der hedder rock og roll. Kender du noget til det? Så sagde jeg, nej, altså, jeg ved jo, for min mening, så er der tilbage til stenalderen, men okay, der er noget, der hedder rhythm and blues, det kender jeg, og rock og roll, det er vist nok rhythm og blues på hvidt. Men ja, men vi skal lave en koncert med det der, du er jo, de er jo strandet med dit orkester. Så siger jeg, ja, det er sødt af dig, men altså, vi er jo ikke noget rockorkester. Nej, men kan jeg så ikke spille noget, der ligner det? Så tænkte jeg, nej, hvad fanden, vi kan jo spille nogle gode Count Basie-numre med tryk på 2 og 4. Så vi gik ud og spillede ude i KB-hallen, og der var en fuldstændig hysterisk stemning. Der var smæk fyldt med teenager, der råbte og skreg. Og vi spillede, og mens vi spiller et af vores numre, så vælter der en person ind. Det var Ib Rock Jensen, Ib Jensen. Han stillede sig bare op foran vores orkester, der fuldstændig helt vanvittige ting. Han blev helt. Så han blev interviewet bagefter, og jeg kan endnu se de der journalister stå oppe. Og så spurgte de, hvem der var hans forbillede. Ja, det var Ib Glindemann. Jeg kunne have krøget i et musehul. Og så ringede Stig Lommer til mig og sagde, jamen, kan I ikke komme herud og lave det der nummer med ham, Ib Jensen? Jo, vi havde jo ingen job, vel? Jo, det vil jeg gerne. Ja, men altså, det skal bare være fra første akts finale, for vi vil ikke have det sidst, for derfor politiet for Frederiksberg forbudt. For så vil de ikke have optøjer ude på Frederiksberg Allé.
Så vi kom ud og lavede det der som finale, og det førte faktisk til et meget fint samarbejde med Stig Lommer. Vi var der i månedsvis med orkestret for en ny revy og så videre. I mellemtiden var der startet noget, der hedder Radio Mercur, og det var jo ret krævende. Det er en hel roman for sig selv. Men der var jeg musikchef ude. Jeg var ovenikøbet den første, der blev engageret til Radio Mercur. Og jeg kan huske, vi kørte ud til sådan tonede ruder og mystisk mødet på en adresse ude på Amager. Og med en eller anden, han var agent. Og vi kørte, og man var ikke rigtig klar over, hvor man var. Og hvad fanden sker der, ikke? Og så blev jeg lukket ind i en kæmpe villa. Og så sad der en, der hed Arne Påby. Og jeg kan huske Arne Påby, han havde nemlig noget, der hed Four Pops. En vokalkvintet, ganske glimrende. Men han var sådan en smart fyr, du ved. Og så sad han der med benene op på et eller andet elegant skrivebord og sagde, ja, nu skal vi jo til at være millionærer alle sammen. Nå, jamen, det lyder tiltalende. Hvornår skal vi starte, ikke? Så viste det sig, at det var Radio Mercur, der startede op der. Og jeg var den første, der blev engageret og skulle kunne stå for musikken derude. Og det var jo et job, ikke? Og så mit orkester skulle samtidig spille, og vi spillede også hver aften. Der blev lavet studier inde i den store spisestue, og så var der ekorum. Det var nede i vinkælderen, kan jeg huske. Og det var faktisk en pionertid. Der var en masse spændende mennesker, der kom ud og ville være med til det der. Volmer Sørensen kom også derud. Der var mange, de ville gerne være med til Radio Mercur. Og Radio Mercur fik så... Det var et skib, der lå ude i Øresund, i internationalt farvand, og sendte ind over Sjælland og Skåne. Og vi lavede alle indspilningerne ude på Maltegårdsvej, en villa derude. Og så blev båndene kørt ned til en speedbåd og sejlet ud til senderskibet, der lå derude, og så sendte de. Altså. Og jeg kan huske, at min mors kunder i frisørsalonen, de kunne ikke forstå, at vi kunne holde ud og sidde og spille ude på det skib altid. De var ikke klar over, hvad der foregik, men det var jo i hvert fald et meget krævende job, fordi ikke alene skulle jeg passe mit orkester og så videre, men jeg skulle også deltage i mange beslutninger, hvad der skulle laves og hvad der ikke skulle laves. Plus, at jeg stadigvæk lå og rakket rundt over i Sverige med orkestret, ikke? Og til sidst, så kunne jeg altså simpelthen ikke mere. Og det var jo ikke noget, det var jo ikke sådan, du ved, det var det ikke. Det gav jo ingenting. Og Radio Mercur, det var også all right. Vi fik sådan det daglige brødstykke tid, og så kørte det ned, ikke? Men vi lavede nogle sjove ting med Radio Mercur. Vi lavede kæmpe show i KB-hallen med store historier med Ford Motor Company, og der var med Victor Borge, og der det var en spændende tid, men det var meget hårdt opslidende tid. Så da vi kom til 1959, og jeg havde haft sådan nogle mærkelige nede i maven, og så tænkte jeg, jamen det går sgu ikke det her. Så stoppede jeg orkestret. Jeg var begyndt at skrive filmmusik dengang. Det startede jo allerede i 57, da jeg var ude at stige lommer. En dag så kommer der en lommerpige og siger, der er en telefon til dig herude. Og så siger han, ja, jeg hedder Johannes Allen, og jeg vil lave en film, der handler om amerikanerpiger i København. Er de interesseret i at lave musikken til filmen? Det er jo et tilbud, som man ikke siger nej til. Så der fik jeg en filmdebut der. Og det førte jo til, at jeg fik en anden film osv. Og så det, jeg lige har fortalt dem, Radio Mercur, der stoppede, og så stoppede jeg orkestret, og så lavede jeg mit liv om. Så da jeg var færdig på Cirkusrevyen i sommeren 1960, så lagde jeg min trompet ned i sviget og lukkede, og så har jeg ikke åbnet den siden. Fordi nu var det med at skrive filmmusik og i det hele taget arbejde med de ting, og så flyttede jeg også til Horsens. I Horsens var Glindemann med til at reetablere byorkestret. Der var et orkester i sin tid, der hed Horsens Byorkester. Det ville man gerne genopleve. Og så sagde jeg, at det vil jeg gerne være med til. Og vi havde faktisk en meget spændende tid der, med at vi lavede koncerter, der blev anmeldt i Københavnerpressen. Det var virkelig, og vi havde fine solister. Det var faktisk en meget stor succes. Men så kommer et problem med penge. Altid, ikke? Fordi så havde byrådet fundet ud af, at hver stoleben, det kostede 134 kroner og så videre. Du ved, den der fuldstændig dræbende indstilling til livet.
Böse Leute kennt keine Lieder. Så det, var, det viste sig altså, at det ville de ikke være med. Og så begynder det der handels, hvis du skal bruge 100.000, men du kan få 15, ikke? Fordi det hopper han sgu nok på, ikke? Og så sagde jeg til dem, at nu havde jeg ikke lyst til at have noget med det at gøre mere, fordi, og jeg havde købt pauker til det, og vi har haft virkelig succes. Og så skulle sidde og høre på, ja, men vi skal bygge et stort hospital, og det koster 75 millioner, eller det var mange penge dengang. Og så sagde jeg, ved I hvad, hvis I nu gav mig 500.000, så kan I nøjes med at bygge et hospital til 20. For det er sgu det, folk de bliver syge af, det er fordi, der ikke sker noget i deres liv. Og i mellemtiden var Kejser, Niels-Jørgen Kejser, over at besøge mig. Han var blevet udnævnt som underholdningschef efter Svend Petersen. Og han syntes, at nu skulle vi have et orkester med så der var et dansorkester, men det var også lidt luseligt, ikke? Så tilbød han mig at lave et, og det kom til at hedde Det Nye Radiodansorkester. Og der sagde jeg, jo, det kunne jeg ikke sige nej til. Så jeg boede mest af tiden på Jules Mæne Kalundborg-færgen, og endte jo med at flytte til København, ikke? Men det var jo en drøm. Jeg fik jo alle de musikere, jeg havde lyst til. Boschenski og Mikkelborg og Bent Jædik. Det var pragtfuldt, ikke? Vi havde det skønt. Det var en pragtfuld tid, der med radioens nye dansorkester. Aldrig nogen problemer med prøvetid og sådan noget. Vi fik det prøvetid, vi skulle bruge. Og vi lavede mange koncerter, vi lavede mange gode udsendelser. Og jeg fik gæster, fineste solister fra Oliver Nelson og Kenton og Dean Rowland. Alle de der, Frank Foster og alle de der, de kom jo over og arbejdede med os. Maynard Ferguson, Clark Terry, vi havde en fantastisk. Jeg har været brokkehoved og kvævland i mange år. Og så videre. Og så sagde min søster til mig, ved du hvad, Ip, du skulle meget hellere tage samlet orkester og gå ud og spille, i stedet for at skrive vrede læserbrev. og så tænkte jeg, jamen det har hun sgu ret i. Og så stak jeg en prøveballon ud, og der kommer altså musikere, der gerne vil være med til det. Og ligesom tidligere med de andre orkester, så lød det jo ikke så godt i begyndelsen. Men altså lige pludselig, så begyndte det at klinge rigtigt. Og det havde vi meget succes med. Og jeg er frisk til at lyve ud over stemmerne igen. Hvis du kan skaffe nogle penge til et stort orkester, du, så kører vi. I 2011 opførtes Ib Glindemanns trompetkoncert fra 1962 i Koncerthuset med norske Tine Ting Helseth i solistrollen. Publikum kvitterede herfor med stående bifald.